En af de ting, jeg virkelig, virkelig godt kan lide ved Kur Hotel Scottsborg, ud over deres kager og deres te og deres pejs, det er deres musiksmag. De hører Sugarhill Gang i øjeblikket, og der er det fedeste nummer. Jeg ved simpelthen ikke, hvem der tager sig af deres musikdesign, men jeg kan fortælle, at det er en, der har virkelig, virkelig god musiksmag. Det er ikke mig, vil jeg bare lige sige. Men jeg synes, det er lidt sjovt, at man kan høre Sugarhill Gang på noget, som man kunne måske godt sige var sådan relativt konservativ. Men det viser bare, at der er en lille hiphopper gemt i os alle sammen, også selv om man bor nord for København. Jeg tror lige, jeg laver et blogindlæg til jer, så I kan høre det musik. Men indtil jeg får lavet det blogindlæg, så kan I hoppe ind på bloggen, og så kan I se et andet blogindlæg. Og det er nemlig sidste uges Insta-stories, som ligger der. Og så ligger der lidt musik fra i fredags, og så ligger der det der gode snak med yogeren. Nu har jeg sådan et øjeblik, hvor jeg bare vil ønske, at I alle sammen var her, fordi jeg sidder i en sofa med en lille bamse og laver ting, som jeg har ønsket at lave i 8 år, og det er simpelthen først nu lidt tid til det. Nu skal I se, hvad det er. Se, hvad jeg er ved at lave. Jeg er ved at lave et powerprinsesse online fællesskab, mens jeg nyder pejsen og te. Og jeg skal, som jeg snakkede om for et øjeblik siden, tidligere på den her Insta-story, nok lave et blogindlæg med det fede musik herfra. Kan I høre, hvad vi hører i baggrunden? Vi hører Salt and Pepper her på det meget konservative Kur Hotel Scottsborg. Jeg elsker kontraster. Salt and Pepper i ørerne og Scottsborg. Og man skulle næsten tro, at der var nogen, der havde en finger med i spillet, fordi det, jeg sidder og laver, som er PowerMontesse online-kursus, det passer simpelthen så godt til den musik, der bliver spillet. Så er der James Brown. Kan I høre det? Hvor er det godt? Vi danser. Jeg er simpelthen så godt humør, for jeg har ønsket mig at gøre det her i 8 år. Og jeg har gået tykket over det sådan de sidste par dage, og nu bliver bogen, PowerMontesse-bogen, den bliver jo 8 år, den første i 10. Og så tænkte jeg pludselig i morges, nu er det simpelthen nu. Jeg har energi til det. Jeg har Bettina til at hjælpe mig med det praktiske. Så nu er det nu. Og så begav vi sig med James Brown, med Salt and Pepper, med Jocelyn Brown, med Aretha Franklin, mens jeg sidder og laver det til jer. Det er sgu da fedt, ikke? Jeg tænker, at der er god energi op fra til processen. Så kære mennesker, så er blogindlægget klar til jer direkte her fra pejsen foran Scottsborg, hvor jeg fortæller lidt om det online fællesskab, som starter den første i 10. Og så er der det her fede musik, jeg har siddet og hørt på. Altså, man skulle lave en fest. Altså, hvad kan jeg sige? Nogen skulle lave en fest. Nogen skulle lave en fest. En hverdagsfest. Det var måske meget godt, at jeg lavede en hverdagsfest. Men jeg har lovet Bettina, at jeg ikke får flere idéer. Jeg må godt få idéer, jeg må bare ikke snakke om dem. Jamen altså, nu spiller de Prince med Kiss. Den kunne min lille søster synge, da hun var 4 år. Hun kom i børnehaven og sang Prince. Jeg får sådan lyst til at lave sådan en hverdagsfest. Jeg ved, jeg ikke må få flere idéer fra min assistent, men damn, var jeg lyst til. Måske kunne jeg komme lidt rundt om det der forbud, hvis jeg nu slog pjalterne sammen med nogle andre danseglade mennesker, så kunne vi nemlig lave en fest sammen. Så laver jeg det ikke alene, så er det ikke min idé. Er der nogen, der er friske? Anyone, der elsker at danse? Jeg ved. Kender I det, at man opdager, det var meget godt, man lige fik kigget ned af sig selv, inden man går ombord på Molslinjen, for ellers havde man lavet et BH-show. Jeg tror for en gang skyld ikke, jeg kan spinde nogen ende over det, udover. Det var sgu da meget heldigt, at jeg så det. Jeg har sagt det før, og jeg siger det igen. Aarhus kan virkelig noget. Se, hvor smukt her er. Der er få ting i verden, der gør mig... Nej, det er ikke helt rigtigt. En af de ting, der gør mig glad, det er at være i Aarhus. Jeg synes simpelthen, det er den dejligste by. Prøv lige at se. Hvis nogen af jer københavnere aldrig har været i Aarhus, så kan I altså godt begive jer. Se, jeg får sådan lige et déjà vu, for jeg kan huske, sidste gang jeg var i Aarhus, så lavede jeg sådan en Instagram-post, hvor jeg sagde, I skulle alle mine københavnske følgere ikke tage til Aarhus, så kunne I alle sammen møde hinanden, og så kunne vi alle sammen hygge os. Og så var der faktisk nogen, der skrev, at det ville være en strålende idé. Så på et eller andet tidspunkt, det kan godt være, det ikke bliver i år, det kan også være, det ikke bliver næste år, men måske gør det, så tror jeg simpelthen, jeg vil lave en fælles samling for mine Instagram-personer og Facebook-følgere og nyhedsbrevsfolk. Jeg synes, det kunne være så hyggeligt. For nu kan I jo se på mit seneste Instagram-opslag, at jeg er selv rimelig god til at række ud og få veninder, hvis jeg synes, der er nogen, der er inspirerende. Men det ville måske for jer være rart, at I sådan mødte hinanden, sådan at I så kunne blive veninder, fordi veninder er altså sagen. Jeg er også rigtig glad for mandlige venner og for kærester, når jeg har det.
Og når det så er sagt, så er der altså noget veninder, de der, der sådan, I ved, kan holde en minde en om, hvem man er, når man selv glemmer det. Og så nogen, man kan ringe og sludre med i timevis. Altså min veninde Christine og jeg, vi snakkede halvanden time i går. Sofie og jeg, vi har allerede talt sammen 3 gange i dag. Og nu skal jeg mødes med 2 veninder om lidt. Eller den ene er en veninde, og den anden er en, jeg tror bliver en veninde. Så det var dejligt. Og så synes jeg lige, I skal se lidt. Prøv lige at se, hvor pæn Aarhus er. Så meget, meget, meget dejligt. Der er muligvis nogle af jer, som har stillet jer selv spørgsmålet. Kan man drikke te til vaniljesovs? Og til det er svaret, ja, det kan man simpelthen så godt. Der er muligvis også nogle af jer, der stiller jer selv spørgsmålet. Kan man godt bestille maden, før de andre kommer? Og til det er svaret igen, ja, det kan man godt. Når man er sulten, må man spise. Behovsudsættelse er ikke altid. Vejen frem her i livet, nogle gange er behovsudsættelse vejen frem, og nogle gange er det ikke. Og når man er sulten, så er det ikke. I hvert fald i min optik. Hej søde mennesker. Nu ved jeg jo af gode grunde ikke, hvor I befinder jer. Men jeg er jo som sagt her i Aarhus, som vist på tidligere Insta-stories, og er simpelthen så dejligt. Hvis nogen af jer tænker lidt over, skulle man spacere sig en aftentur, så kan det altså virkelig varmt anbefales at lige tage en ekstra trøje på og så gå sådan en tur. Det er om at nyde det her tidspunkt på året, hvor vi kan gå udenfor, uden hue og uden halsterklæde og bare sådan nyde aftenduften og den her brise. Det er godt, at når man har karmafest fredag aften i Odense og karmafest lørdag aften i Aarhus, så må man sørge for, at man virkelig, virkelig, virkelig får godt brændstof. Og det kan man så roligt sige, at man gør. Og naturligvis te. Og så må man altså sige, at sådan en solskins eftermiddag her i Aarhus bare er skøn. Hej kære mennesker, kan I gætte, hvor jeg er henne? Jeg er hos en bager i Odense, og de har lavet lavkage, sådan en her. Og dem er der 3 stykker af. Så hvis du er i nærheden af Odense, så kom ned til Karmaklubben nede i Kulturmaskinen og spis store mængder lavkage. Nu er der måske nogen, der tænker, om nogen har glemt at stemme JM til 1, 2, 3, 4, bare fordi, at der er 3 lavkager og 3 års fødselsdag og masser af mennesker, der danser rundt her i Kulturmaskinen i Odense. Jeg har stemt, og jeg synes, det er så godt, der er fokus på danseglæde i øjeblikket. Det er jo så herligt, at danseglæde har mange former. Nogle er med i Vild med Dans, hvor de danser du-du-du-du-du-du. Og nogle er i Karmaklubben, hvor de danser yeah, yeah, yeah. Og nogle danser hjemme på stuegulvet, nogle danser i bilen, og nogle danser generelt i livet. Det er det, man ved ved de virkelig gode ting her i tilværelsen. Der er det ikke rammen, det kommer ind på, der er det indholdet for. Så kære mennesker, så er jeg på vej hen til min bil her igennem Odenses gader. Og jeg kan jo glæde mig over, at jeg har danset løs i 2 timer og 41 minutter. Og brugt af dit lavkagespisning, og kan nu køre tilbage til Aarhus og gå i seng. Jeg er simpelthen så glad for, at jeg har lavet noget, hvor man kan gå tidligt ud, danse, så man sveder helt ned i sokkerne med en masse skønne mennesker, og så kan man tage afsted hjem i seng og stadig stoppe og få noget ud af dagen i morgen. Så nu skal jeg tilbage til hotellet og putte schlaffe, og de dejlige karmaambassadører og frivillige og værtinde Louise sørger for, at alle folk kan danse hele vejen til midnat, eller måske lidt mere endnu i anledning af, at vi bliver 3 år. Og så kan jeg fortsætte lige mit Aarhusianer spam fra i går. Prøv lige at se, hvor fint der er. Sådan en solskinsdag i Latinakvarteret i Aarhus. Jeg har siddet på Perks i Aarhus i 2,5 timer og læst el og drukket te og ikke snakket med nogen. Og det er sådan, jeg lader op til endnu en karmafest i aften. Og jeg glæder mig sådan. Bor du i Aarhus, så kom forbi og sig hej. Og karmafesten, den er nede på Coupé fra kl. 8. Og til jer københavnere, ved I hvad, I må simpelthen se at få nogle aarhusianske veninder, I kan komme over og besøge, for det her, det er altså virkelig, virkelig, virkelig et besøg her. Jeg har lige gjort noget 30 sekunder siden. Jeg så her i Aarhus på en fortovscafé siddende en kvinde, som jeg følger her på Instagram. Hun har et mærke, der hedder Book Copenhagen, og hun er helt en anderledes type end mig. Men jeg synes, hun er fantastisk, og hun er så inspirerende. Hun er sådan totalt rødhåret og lækker og med glimmer og pels og paljetter og hele halvåret. Og jeg er blondine og smæk konservativ. Men der er bare noget ved hende, jeg simpelthen så godt kan lide. Og det sagde jeg lige til hende, og så skyndte jeg mig at løbe væk igen.
tro, jeg er tosset. Nå, men jeg tagger hende lige her, så hvis I vil følge en virkelig kær glimmerdame med paljetter og hele pivetøjet, så er det hende her, I skal følge. Se, der sker alle mulige gode ting her i Aarhus. I kan godt se, hvad jeg mener, ikke? Her er altså virkelig, virkelig dejligt. Se den sweater op i højre hjørne, og så kig ind i denne her butik. Der er altså et eller andet med de der orange-agtige farver. Jeg tænker, jeg må have mig noget orange. Jeg er altid først med på moden et par år senere, så i år må det være. Kender I det, at når man er blevet et eller andet antal år, så går det sådan op for en, hvilken slags type man er. Og jeg er sådan en, der altid først kommer med på noderne, sådan 5-6 år efter. Jeg blev først fan af Take That, de var en god opløsning for længe siden. Og alle mennesker med respekt for sig selv har været Juice-fans i årevis. Og nu er jeg lige hoppet med på moden i dag, for jeg tænkte, det skulle være meget smart, hvis man kan slippe for at bekymre sig om, hvad man skal spise, hvis man bare kunne drikke det i stedet for. Det vil jeg lige filosofere over. Det vil spare mig for meget. Det kan man i sig selv godt spinde ind over. Det der med, at for eksempel sådan noget som mad for mig. Jeg hader at skulle spekulere over, hvad man skal spise. Hvis jeg kunne tage en pille og så blive mæt, så ville det være fint. Hvor andre mennesker kan, eller nogen andre i hvert fald, de kan gå sådan og hygge sig med at finde ud af, hvad skal de spise, og hvordan skal de lave det, og skal der ditten mel, eller datten mel, eller dutten krydderi, eller andet. Det er det ene og det andet. Jeg bliver bare sådan det helt træt, og tager bare en riskiks. Naturligvis, så kan man jo også godt være åben for tanken om, at man kan forandre sig. Men der er måske også bare nogle ting, man bare skal slippe fred med. For eksempel, hvis man ikke interesserer sig for mad, så kan man drikke det i stedet for. Og det er faktisk store ord fra en gang, som var trøstespiser. Så det, kære venner, er faktisk i sig selv et bevis på, at man kan forandre sig. Fordi da jeg var, det var faktisk den måde, jeg kom ind i sådan hele selvudviklingshalløjet på. For jeg havde en frygtelig overspisningsforstyrrelse. Og nu har det bare sådan, altså, mad skal bare overstås, basically. Og det, der ændrede det for mig, det var, at jeg lærte at meditere. Og over en periode på sådan en 8 år eller sådan noget, så fik jeg et andet redskab til at takle kedattighed og til at takle sådan tomrummet inde i mig. Så jeg synes godt, at vi kan smile af det, fordi det er nemlig faktisk et bevis på, at man kan forandre sig. Og at noget, der virkede som en integreret del af en, som det for eksempel er, hvis man bruger mad til at trøste sig, det kan faktisk godt ændres. Man skal bare lære at trøste sig på en anden måde. Her har vi Aarhus Domkirke. Til højre for Aarhus Domkirke er der fuldstændig blå himmel, som I kan se. Panorerer man over til venstre, er det noget helt andet. Kan I mærke, at man kunne spinde ind over det her, hva'? Noget med, at alt handler om perspektiv. Og noget med, at ens livsoplevelse afhænger af, hvilken side man ser tingene fra, og hvor man står henne. Ja, men jeg afholder mig, fordi jeg skal have energi til kammefest i aften, så nu prøver jeg lige at slukke hovedet lidt. Okay, det næste, der kommer nu, er ikke tænkning, det er bare en konstatering. Og det er, at det der, det er en fed butik. Jeg ved ikke, hvem der har den, men jeg ved bare, at jeg godt kan lide at være derinde. Og så går jeg altså og tænker på, at det kunne være hyggeligt at lave et eller andet med aarhusianske og københavnske Instagram-følgere, de mødte hinanden. Altså det har jeg altså en tanke om, for det er virkelig dejligt. Ej, så er der nogle håndværkere, der har taget musik med. Det er Drake, kan I høre det? Jeg er et af de lækreste steder i Aarhus. Der er en fantastisk stemning her. Vi skal jo holde for første gang nytårsfest i Aarhus. Og alt sådan noget med at leve i nuet, det er stærkt overvurderet. Vi er jo selvfølgelig i gang med at planlægge, og vi har lige fået lov til at kigge ind. Så hvis der er nogen af jer, der bor i Aarhus eller omkring Aarhus, eller kunne tænke sig at komme til Aarhus til nytår, så kom herover og hold nytårsaften sammen med os. Ud med 2017, ind med 2018, sammen med 644 lys. Er det ikke flot? Og de af jer, som bor i København eller omegn, I kommer selvfølgelig bare til karmefest til nytår i København. Tænk, at vores lille, eller min lille karmeklub, holder to nytårsfester. Det er sgu da for vildt. Og det var mig, der havde nytårsfester, da jeg var yngre. Nu elsker jeg dem. Se, det i sig selv kan man også jeg havde sagt tidligere, at jeg ikke skulle spinde flere ender, men nu gør jeg det alligevel. Det der med, at hvis der er noget, man virkelig ikke kan fordrage, enten så kan man simpelthen fravælge det, eller også så kan man beslutte sig for virkelig at gøre noget ved sagen. Og så skal man lige vælge klogt, hvad man gør. Og det kan også være, at der er noget, man vil gøre noget ved på et tidspunkt, men det er bare ikke lige nu.
Min veninde og jeg, vi kalder det at parkere det. Vi ved godt, der er et problem, men vi parkerer det, indtil der er overskud, eller viden, eller erfaring, eller hjælp til at gøre noget ved sagerne. Godnat, eller godmorgen måske, kære venner. Lige en endorfinfyldt kærlig hilsen her fra Aarhus, hvor klokken er 1:30 om natten. Og nu har jeg jo bimlet rundt og vist jer, hvor flot Aarhus er i dagslys, så nu skal jeg lige skulle se nattelivet også. Det er jo simpelthen så smart, at mit karma-koncept, det slutter klokken 12. Fordi i det her tilfælde her i Aarhus, og egentlig også de andre steder, undtagen Odense, så kan man faktisk blive at danse videre, hvis man føler trang til det, og det gjorde jeg. I aften. Altså der er, hvis man er glad for at danse, så er der simpelthen ikke noget bedre end det, siger jeg bare. Det gør alt godt for dig. Der er sådan nærmest sydlandsk stemning. Virkelig, virkelig mange mennesker hernede ved Ode. Og det er jo dejligt mildt, så det forstår man jo lige godt. Så er jeg på Molslinjen på vejen hjem til København fra Aarhus. Det har været en fantastisk weekend. Fest i Odense. Fest i Aarhus. Dejlige mennesker, mødt glimmerdamen, som I kan se på de tidligere Insta-stories. Og noget af det virkelig vigtige, jeg har lært efter det der stresskollaps i 2015, som jo har varet rimelig lang tid, ikke? Det er, at selvom noget er rigtig, rigtig dejligt og fantastisk og sjovt, så kan det også være energikrævende. Så nu skal jeg hjem og slappe af. Kan I have en rigtig dejlig weekend, og hvis nogen af jer har lyst, så starter jeg jo Powerprinsesse Fællesskab 1. oktober. Det er præcis om en uge i anledning af, at Powerprinsesse-bogen bliver 8 år. Så laver jeg et online fællesskab, og du kan være med, hvis du dribler ind på låneonline.dk, tilmelder dig i nyhedsbrevet, og så sætter kryds i det der, hvor der står Powerprinsesse-kursus, så sender jeg en mail til dig i løbet af ugen, og så kan du være med i vores fællesskab, fordi kvinder og fællesskab, det holder. Jeg elsker det der med at have en ramme, hvor man kan videregive erfaringer, og hvor man kan dele sine tanker om, hvad man går og rumsterer rundt med, og stille nogle spørgsmål til nogen, der måske har gået en vej, man selv går på nu. Så hvis I går med sådan noget og bøvler lidt rundt med sådan noget med mænd, og med sex, og med veninder, og med spiritualitet, og med at man måske ikke er så glad for sin krop eller for sig selv, så jeg har ikke mange løsninger, men jeg har nogle virkelig gode bud på, hvad man